så I ved det, snakker min nabo Diana Pia Heimann i telefon med sin mor. Så nu ved I også det. I må endelig huske at være søde at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så nu ved I det, at jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube.